Goddag, mit navn det er Johannes von Dickeldorf, og velkommen til debatten. I dag der skal vi debattere lidt om forholdene her på skolen. Og ved min venstre side der sidder formanden for de sociale valgbananer. Kan du sige dit navn? Ja, jeg hedder så Jens Lyn. Velkommen Jens Lyn. Og på min højre side der sidder formanden for de radikale Bubbebjørn. Og hvad er dit navn? Det er Paul Pave. Ja, det er skide godt. Velkommen Paul Pave. Jeg ved, at Jens Lyn, du har noget at sige til forholdene her på skolen. Ja, men det var sådan, at jeg havde faktisk nogle billeder med i dag, og det var simpelthen i stole på skolen, ikke også? Det er simpelthen bare ikke godt nok, de mangler nogle hjul, ikke også? Det er altså bare ikke godt nok. Ja, kan vi lige få de her billeder frem på skærmen? Ja. Ja, og der må vi jo sige, at de billeder, de taler lidt for sig selv, var Paul Pave. De er fine nok. Ja, men... Vi skal jo spare de vi har ikke penge til at kunne uden stål. Nej, men Vi har ikke altså, penge. Jens Lyn han er jo færdig, det kan jo ikke koncentrere sig. Jo, det sagde du. Ja, der vil jeg godt nok lige holde med Jens Lyn her. Nej, Ja, de er fine nok. Nej, det synes jeg ikke. Jeg ved også, Jens Lyn, du har et billede af nogle vinduer, der ikke kan åbnes. Ja, men det er jo også rigtigt, fordi... Kan vi lige få de billeder frem på skærmen? Ja, og igen, de der billeder, de taler lidt for sig selv. Ja, det gør det nemlig. Nej, vi har købt nogle nye vinduer for 20 år siden jo. Ja, men de er jo ikke helt nye mere, Paul Pave. Det er kun 20 år siden jo. Ja, men jeg synes, jeg vil give Jens Lyn ret i, at... Jeg må ikke købe nogle nye vinduer jo. Nej, de kan jo ikke koncentrere sig, børnene, hvis de ikke får frisk luft. Nej. Og det synes jeg giver Jens Lyn ret i igen. Ja, det er nemlig rigtigt. Ja, og denne debats vinder, det må jo være Jens Lyn. Du er vist den heldige vinder af debatten. Og her er vores hovedpræmie, en splint og ny iPad med et cover. Ej, det var godt nok. Jeg synes, at vi skal give Jens Lyn en hånd, hva'? Ja, Det er da du de samme meninger som de sociale valgbananer og synes forholdene her på skolen skal gøres bedre. Så stem tirsdag den 19. november på de sociale valgbananer. Mit navn er Johannes von Dickeldorf. Det var alt for debatten.